Jamen ja, mit navn er Rasmus Byriel Andersen, og i den her videoguide skal vi kigge på appen Doodlecast Pro. Doodlecast Pro kan desværre kun hentes i App Store til en 39 kroner. Den kan lidt af det samme som Explain Everything. Den virker bare mere simpel og nemmere at gå til. Og jeg skulle lige sige, hvad Explain Everything det er. Det er jo det her med, at når børnene har været på ture eller andre ting, så kan de have taget billeder, og så bagefter kan de tale oven på billederne, tegne eller markere i billederne. Åbner vi den lige op en gang. Og vi prøver at lave en ny Doodlecast. Det jeg godt kan lide, når jeg kigger her, det er, at der er ikke for mange funktioner, men der er stadigvæk alligevel mange ikoner, der er lidt rodet, når jeg kigger. Men det er jo selvfølgelig, at man prøver at sætte det frem. Men hernede i bunden, der er tegneredskaberne, pinden, og lidt tykkere farve, man kan farve på, og så viskelæder og så videre. Nu vil jeg gerne have et billede ind, så nu går jeg ned og trykker hernede forneden. Og der kan jeg vælge at trykke på kameraet eller selve billedet. Jeg prøver lige at tage et billede. Spændende baggrund. Tag et billede af telefonen. Så siger jeg use photo. Og her der kan jeg redigere det. Gør det stort og småt, som jeg har lyst til. Drejer og vende. Jeg trykker godkend. Og så kan jeg faktisk gå op til ovenpå her nu. På det her billede. Ved at trykke på den røde knap. Man vil tro, det var hernede. Men det er faktisk farverne. Fordi den starter med at være rød. Men det er, hvis jeg skal tegne. Så man kigger hernede. Hernede. På pinden og blyanten. Så kan man vælge farve, man vil tegne med. Her der tegner man lidt tyndere. Her der tegner man lidt. Der kan man gå ind og bestemme. Herinde under kan man bestemme, om det skal være en pil, eller hvad det skal være. Og det er jo egentlig meget fint, hvis man skal markere noget i billedet. Hvis jeg gerne vil have en pil. Og så siger jeg, at det var derover vi fandt en edderkop. Eller andre ting. Men det gør jeg ved at trykke optag her foran. Og så optager den nu. Her er mere. Her der var vi på tur i mosen. Bla bla bla. Det her det er min første side. Og nu vil jeg gerne lave en side mere, fordi jeg har taget flere billeder på turen. Så jeg går ned i bunden hernede i højre hjørne. Og så trykker jeg på plus. Så kan jeg se, at der er to sider. Og så kan jeg gå tilbage. Eller fra. Og her der trykker jeg så den her gang på billedet i midten. Ved siden af kameraet. Og så kan jeg gå ind i min kamerarulle her. Og jeg vælger her. Og der. Det er et fint billede. Jeg trykker godkend. Og jeg går op igen og optager op foran her. Og så siger jeg, og så, da vi var på turen, så fandt vi også en sjov vandmand. Ikke en brandmand, men en vandmand. Og han havde store hugtænder. Og når jeg så er færdig, så trykker jeg herop igen. Og sådan det, jeg ved. Lige så mange sider, jeg har lyst til. Det eneste problem, jeg lige kan se her, det er med den måde, man optager på her, det er, at hvis jeg gerne vil ændre noget på en side, der er før, herover, så kommer jeg også til at slette det, jeg lige har optaget. Og det synes jeg måske er et lille minus. Med den her frem for Explain Everything, der kan man gå ind og optage videre på hver side, hvis man lige har glemt noget, eller starte forfra. Her, jeg kan ikke bare starte en af dem forfra. Jeg kan selvfølgelig gå ind og redigere i det her og trimme det, men jeg synes, det virker lidt rodet, for at være helt ærlig. Så det er måske noget, de får lavet til den næste opdatering, eller hvad de har tænkt sig. Nu vil jeg gerne gøre mit projekt færdigt, så jeg går op og trykker på pilen op i venstre hjørne. Og så siger jeg til fotos, det betyder så min kamerarulle. Og så spørger den om, hvilken kvalitet, og jeg siger highest quality. Og så er min film nu i min kamerarulle. Så hvis jeg går ned her, og trykker kamera, og trykker her, så kan jeg afspille den ved at trykke play.
det var sådan lige, hvordan den fungerer, den her app. Doodlecast Pro. Jeg håber, at den her videoguide har været brugbar. Kan I have en god dag. Hej hej.